mærke til, at når man ligger og skal sove, er det ligesom knirker. Ja. Sådan som om, der går nogen ude på gangen. Jo, faktisk. Også nogle gange i skab. Sådan. Ja, ude i vores skab er jo sindssygt. Nej, også her forleden dag, da jeg skulle på toilet, så kunne jeg bare høre alt muligt underligt ude. Og så kom jeg i tanke om en film, som jeg havde set, hvor der var en kvinde, der stod på badeværelset, og så hun alt muligt. Så hun bare sådan en uhyggelig mand, du ved sådan. Og så, så døde hun, ikke? Fordi han slog hende ikke. Så gad jeg bare ikke at være der med, fordi jeg kunne bare huske alle de der klamme minder, og så troede jeg, at det ville ske for mig. Det samme ville ske for mig, og så gad jeg ikke, så skrev jeg. Gad ikke at være der med. Jeg har sådan en historie at fortælle. Og har jeg hørt, at det spørger ude på gangen? Ej, gør det? Ja. Ej. Jeg har fået det videre af pedellen. Ej, så bevidst. Ude på gangen kl. 12 om natten. I nat? Ja. Jeg kan godt bevise det. Okay, så bevise det. Okay, kl. 12 om aftenen. Ude i gangen. Ja, ude i gangen, ja. Ja. Nå, skal vi ikke spille videre? Jo. Det var rart. Ja, det er ikke. Kommer lige snart. Ventet for længe. Nå, nej. Ja. Er I klar? Mhm. Hvem gør den først? Jeg gør ikke. Jeg kan godt gøre det. Hej. Hvad laver I? Ikke noget. Holder I noget hemmeligt for mig? Nej, men det er ikke noget. Du kan bare gå ud. Ej, skal vi ikke bare gå derind? Skal jeg også gå med? Jeg tør ikke. Jeg går med. Jeg tør ikke.